I dag starter vi baglæns. Jeg har lige meldt mig som organdonor. Det bør I også gøre. Og så går vi i gang. Jeg er på vej ind i byen. Jeg skal mødes med Anja derinde. Hun er inde på jobcenteret, så ja, yeah. For at gøre kvindesiden mindre kedelig, så går jeg derinde. Men afgang. Så kom jeg her i bussen langt om længe. Det var godt nok en af de længste busture, jeg havde på. Jeg skynder mig lidt. Nej, det gør jeg ikke, for der er blevet rødt. Nå. Ind i byen. Der er lækkert vejr. Det er lidt fedt. En hurtig tur i byen senere. Og så er jeg... Så er jeg ved at være hjemme. Nu skal jeg have noget morgenmad. Og så er jeg samlet en anden her op. Så ja. Yeah. Så tror jeg, jeg glemte at børste. Jeg kan ikke huske det, så det må jeg hellere skynde mig hjem og gøre. Vi går også lige en lille tur, fordi vi har begge to brug for noget frisk luft. Vi har lige drukket noget kaffe. Renata har været og hente den barnevogn, der har stået her i 1000 år. Den har hun fået, fordi den havde hun brug for. Og så var jeg fri for at kæmpe med at sælge den, og jeg gør en veninde rigtig glad, som ikke har nogen penge. Så top! Det var dagens filantropisme, der lige er blevet stået for der. Men ja, nu vil jeg lige ud og nyde vejret i en halv time, og så vil jeg over og købe ind bagefter. Så awesome sauce. Og så vil jeg proppe en anden objektiv på det her kamera, fordi så kan jeg tage nogle billeder. Så ja. Det her er ikke sådan super optimalt. Lige her, hvor jeg står nu. Vi går på noget regn, tror jeg. Her, hvor jeg står nu, der er der burde være en sø, der gik mig op til i hvert fald knæene. Hvis ikke højere faktisk. Næsten hoftehøjde. Men det er der ikke længere. Det vil sige, det er et habitat for en masse vandinsekter og en masse padder, som ikke er der længere. Det er lidt ærgerligt. Det er også lang tid siden, jeg har været hernede og kigge. Åh, en hund. Kors i røven, det var eddermame hårdt. Hej hund. Hvorfor siger du så ud? Hej, Jørgen. Ja, du er dejlig. Godt så. Nå, jeg er et hundemenneske, jeg kan ikke gøre for det. Jeg fik købt en pakke øl. Anja gik i stå på hunden. Hvad så? Langsomme menneske. Nu skal vi bare hjem og lave mad. Jeg begynder at være tankegasset til den her vlog ret ofte, synes jeg. Nu bor vi også i Skåde. Sådan der. Jeg er gået i gang med at lave maden. Vi spiser pasta carbonara i dag. Så jeg er i gang med at blødgøre nogle løg. Torben kommer også forbi og spiser sammen med sin unge Arthur. Så ja, der er gang i også. Men jeg skal lige have gjort løgene bløde, så skal der smides noget squash på og sådan lidt. Så skal der stege noget bacon, så der koges noget pasta, der skal laves noget fyld. Der skal laves en masse i hvert fald. Sådan der. Der er mere end der plejer, fordi vi er en del flere mennesker, både med lillebror Tisse med og Torben. By the way, hvis I mangler en bogserie at gå i gang med. The Mistborn series. Lad os se, hvad hedder den? Den hedder bare Mistborn. Af Brandon Sanderson. Røvfed serie. De første tre bøger er sådan old worldy, og de næste tre er sådan noget viktoriansk tid. Western-agtigt. Det er røvfedt. Jeg lægger et link til Goodreads nede under. Men ja, det, maden fylder, jeg har ikke en pande, der står noget. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Jeg sætter i hvert fald noget vand over. Der er gang i os. Det er en Arthur. Arthur, hallo. Kan du hej, hej. Og Torben, din kommer forbi. Vil du sidde ved siden af Arthur, Hugo, eller skal Puk sidde ved siden af Arthur? Det gør jeg. Okay. Der kommer Puk. Der har vi fodret dem. Dem begge to. Lige en slus. Kan du se? Hvad er det? Prøv at røre ved den der, Arthur. Tak, Torben. Det var så lidt. Heldigvis skal skidtet pusses. Nå, jeg tror også, jeg lægger et kamera for nu. Faktisk, jeg gider ikke med i dag. Jeg vil også sige farvel. Så siger vi farvel. For de to lov til at sige farvel. Så slutter jeg godt. Arthur, han vinker også. Ja. Farvel. Vinker du også, Arthur? Hej, hej. Hej, hej. Vi ses i morgen.